Jeg har altid undret mig, hvordan psykopater egentlig fucking tænker. Se, du bliver til så meget, men er det nu det, de siger? Er det bare et billigt trick, så du kan score flere piger? Har du brug for mere kul, så finder du det i det min. Pas nu på, du fucker op, så vil det hele slænge grin. Tag et skridt, bon appetit, sådan ville det gå. Hvis du vil have kamp med mod, så må du lære at slå. Drømme om det samme tre gange i streg. Hvad kan det betyde, at du skal klappe i og lytte til hovedets melodi? Jeg er blevet sindssyg, jeg er blevet sindssyg. Jeg er blevet sindssyg, jeg er blevet sindssyg. Giver dig en diagnose, siger du har tabt. Hvad fanden er det for noget at sige, når det sidste ord ikke er sagt? De venter til dit sidste ord, imens du ligger over spanden. Fuck dig, jeg er ikke done endnu, så stille bare vent. Jeg er blevet sindssyg, jeg er blevet sindssyg. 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 Kigger længere med sin mor, stadig kigger på dig. Flytter blikket 15 gange og lader som om du ikke så mig. Ser en masse ting jeg virkelig ikke ved at finde. Stop dem af, please lad mig gå, jeg vil ikke freaking vendes. Jeg vil ud og følge fri, smadrer bare liv. Politi, mærkevind i håret og ryn, pind er det forbi. Han kommer tættere, han kommer tættere, han kommer tættere.